Men hvis vi skulle til Kina igen, tror du ville kunne få lov? Ja da. Tror du det? Ja. Jeg er ikke alt for tosset med sådan noget. I min barndom, der hørte vi ikke så meget om min farfar. Han var kendt som en berømt opdagelsesrejsende. Jeg ved jo, at han døde, da min far kun var 14 år gammel. Min far havde lovet mig, at jeg, når jeg var blevet student, nok skulle få lov at komme med på hans ekspedition. Det kom jeg nu ikke. Ja. Hvor du giver sig på ryggen, så kører vi. Der må være noget, der har gjort det vigtigt at være derude, end at være hjemme. Hvad er det her for noget? Jeg ved sgu ikke, hvad det er. Henning Haslund Christensen was in the right place at the right time, far too often not to be a British intelligence asset. Din far, han hed jo ikke Haslund. Han hed Charlson, som var hans agentnavn. When you come in, you'll see something. I cannot tell you anything about that. I have a reason to bring you to there. Det er rejser og indtrykkene, som gør, at du ligesom bliver flyttet ud fra det lille, snævre miljø. Han er efterretningsmanden, vores chauffør. Tror du, han spionerer på os? Du aner ikke, nogen mystiske folk, der er efterretningsfolk.